Hej og velkommen mennesker. I dag vil vi fortælle og illustrere omkring fotosyntesen og respiration. Først vil Vinge fortælle om figur 169, derefter vil Søren forklare om respiration. Og den her figur, det er en plantecelle, som er en eukaryotcelle, hvilket betyder, at den har en kerne, som I kan se her. Herover der ligger grønkornene, som er der, hvor fotosyntesen den foregår. Nedenunder er vist mitokondrierne, som er der, hvor respirationen foregår. Og ydre kan I se plantens cellevæg, som også fungerer som et skelet for planten. I respirationen, respirationen den foregår i mitokondrierne, hvor glukosen den bliver lavet om til CO2 og vand. Hvilket er det omvendte af fotosyntesen. Okay. Jeg vil fortælle om fotosyntesen. Fotosyntesen foregår i plantecellens grønkorn. Den kræver lys, kuldioxid og vand. Ved hjælp af energien bygges kuldioxid og vand sammen til energirig glukose og ilt. Ilt er en fotosyntese affaldsprodukt. Se figur. Fuck siger du, jeg ikke skal læse det op.